Og det, der sker nu lille aften, det er, at jeg viser dig to forskellige apps. Eller jeg viser dem ikke. Jeg fortæller dig beskrivelserne på de to forskellige apps. Når jeg så har gjort det, så skal du gætte, hvilken en, der er en rigtig app, og hvilken en, vi har fundet på. Ja. Vi spiller i alt to runder, og du skal have begge to rigtige for at vinde koppen. Ja, ja. Sådan er det. Her kommer den første app. Den hedder Sex Drive. Og her er beskrivelsen, som den måske eller lyder i App Store'en. Sex Drive er en gennemtestet binaural tone, som fremmer et sundt sexliv. Lad være med at proppe dig med piller og bruge i stedet denne specielt fremstillede lyd til at påvirke den seksuelle del af hjernen. Her er, som den nogen kunder måske eller måske ikke har beskrevet den i App Store. Jeg følte en ophidsende vibration. Og det ophidsede de relaterede organer. En anden skriver, følte mig ophidset efter 5 minutter. Virtuel Viagra? Spørgsmålstegn. En kvindelig tester skrev, følte som 100 fingre, der masserede mig det rigtige sted. Det er ikke rart. Bliv glade med den binaurale tone fra Sex Drive. Spørgsmålet er, om det er en app, eller om det er det her, der er en app. Dirt Friend. Ja. I beskrivelsen står der måske, måske ikke. Mange tror, at skidt ikke er noget værd at behandle det dårligt. Men hvad enten det gælder din madaffald, massen i dine afløb, eller i tyggegummiet under bordet, så er det ikke kun skidt. Det er også liv. Med appen Dirt Friend kan du se nærmere på de organismer, der lever i dit skidt, blot ved at indtaste en beskrivelse af skidt-ingredienserne. Hvis det er din app, ikke? Dirt Friend. Hvis det er en app, så skal jeg ikke bede dig om at løfte armene her, fordi så vil bordet her kravle ud fuldstændig af sig selv. Men det kan være, at vi kan teste dem lidt, hvis det er en app. Her er de to apps. Hvilken af dem tror du, det er? Sex Drive eller Dirt Friend? Jamen, jeg er tilbøjelig til at tro på Dirt Friend, faktisk. Men det var mest, fordi jeg overhovedet ikke forstod de der ord om den der tone, og jeg kan ikke dermed forstå, hvad den så skulle kunne gøre. Altså, musik kan jo godt tænde din sanser, ikke? Men jeg tror ikke, det ville føles som 100 fingre, når man ser nogle steder. Skal det sandme være en vild tone? Lad os bare være ærlig, du. Ja. Men hvad siger du så? Ej, jeg sætter mine penge på, at Dirt Friend er en app, og Sex Drive, den har I haft det skideskægt med at digte. Lad os se, hvad det er, der er en app. Det er sgu Sex Drive! Nej. Jeg er ikke sikker på, at jeg tør at høre den der tone. Men jeg skulle til at sige, er du klar til 100 fingre, der danser rundt? Den er her, og Tue, kan du tænde op for vores iPad-aggregat? Fordi så kan jeg da lige tænde den her. Nej. Så sker der nu det, at appen åbner op. Og vi bliver kælende lige om lidt. Koster. Så hernede, der kan du så starte stop, pause og play. Ja. Som du så kan se, så står der, at man skal lytte til det her beat i 10-20 minutter. Allerede der vil jeg sige, at det er for lang tid, ikke? Så lang tid tager nogen, selve akten jo ikke engang. Altså, kan man holde en rejsning i 10-20 minutter? Næppe. Nu prøver vi. Er du klar? Nu prøver vi, og så tænder vi den, og så ser vi, hvad der sker. Ja, okay. Høj, pauser lige. Det er også mere fordi, at der sidder hele handelsskolen for Skive, og det publikum, og jeg vil sige, vi risikerer, at der er nogle af drengene, der får rejsning første gang nu. Okay, vi spiller tone. Vi prøver lige lidt mere. Der er stor farvold. Vi prøver, så hører vi ad, hvad der sker. Nu kigger jeg op på dem, se om der sker noget. Jeg kan mærke det. Jeg føler absolut intet. Nå. Ingen gang en halv finger, der kilder mig i nakken. Var der en rejsning på rækkerne? Ja. De ville ikke indrømme det, det var dumt spørg. Nej, men det var der. Lina, okay, hvis du får den næste rigtig, så er der en kop. Er du klar? Jo, tak. Vi kører en omgang mere. Jeg får min lidenhedskop. Ja, jeg kan sige, for 16 kroner kan man i øvrigt erhverve Sex Drive. Nu kommer de næste. Spørgsmålet er, om det her det er en app, Lina. Ja. Den hedder Virtual Cutting Board. Og her er, hvad der måske ikke står i App Store. Nu kan du tage alle dine skærebrædder med dig, når du skal ud. Ja. Du hørte det rigtigt. Nu kan du tage alle dine skærebrædder med dig, når du skal ud. Er dine skærebrædder beskidte eller i vaskemaskinen, så brug dit virtuelle skærebræt. Er du i toget, kirken eller sidder du på toilettet og har brug for at skære noget frugt? Ew. Så har dit virtuelle skærebræt, så er dit virtuelle skærebræt klar. Jamen. Det er altså appen, der hedder Virtual Cutting Board.
kæft, her kommer næste spørgsmål om, det er en app. Okay. Name Memorizer. Om den står der måske, måske ikke. De fleste kender situationen, hvor man støder på en bekendt. Man husker ansigtet, men man kan ikke huske navnet. Men Name Memorizer, kan du undgå disse pinlige situationer, blot ved at lave et diskret ansigtsscan, så kan appen fortælle dig, for hvem du står for. For det er jo skide diskret. Ja, præcis. Undskyld, jeg er dårlig til navne. Ja. Ops, appen virker udelukkende med personer, man er med, med på Facebook. En kunde skulle måske have udtalt, wow, Name Memorizer fandt frem til hans navn på under et minut. Er rigtig god at bruge til store selskaber. Og endelig er der en kunde, der skriver, jeg kunne ikke komme på, hvad min kollega hed, men Name Memorizer kommer til undsætning og sørger for, at jeg undgik en pinlig situation. Tak. Her er de to apps. Hvilken en er en app? Er det Virtual Cutting Board? Jamen, jeg kan ikke på nogen måde for det der Virtual Cutting Board, fordi hvad gør den? Kan installere den pludselig en laser, som du så skærer, men jeg forstår det overhovedet ikke. Det giver ingen mening. Nej, det giver ingen mening. Nej, nej. Men det synes jeg jo heller ikke, det gjorde med den der tone, som jeg stadig ikke rigtig synes giver mening. Så skal jeg jo gå mod mit instinkt. Ej, det gør jeg altså ikke. Name Memorizer, den tror jeg på, det er noget snot, men jeg tror på, det er den, der er en app. Lad os se, hvad der er en app. Det er Virtual Cutting Board, jo! Og vi åbner appen, og her er simpelthen, og jeg forstår simpelthen ikke, forstår det heller ikke. Nej, men omvendt, det kan jo komme an på en prøve, fordi du kan vælge et træskærebræt af forskellige slags, om du vil have, hvad vil du have? Hvad skal vi tage? Vi tager marble, det er så 80'eren. Ja, ja, så tager vi lige den der. Den ser sådan der ud. Ja. Og så er planen, man egentlig bare, man lægger iPad'en her, så kan man da lige prøve at skære noget ud. Vi har forberedt det. Nej! Så kan man da lige... Skal man så skære på sin iPad? Det er det, man skal. Så kan man da lige... Så kan du se, så bevæger det. Ja, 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 ja. Det er da ikke dumt, og den zoomer også ind samtidig med min skærer, ser du det? Men hvorfor skulle det? Det gør det rigtigt, det forstår jeg overhovedet. Hvorfor det er lidt mærkeligt, du sidder der og pølser på toilettet og skærer gurker samtidig. Men okay. Det synes jeg også. Men det fungerer sgu da meget godt. Jamen det fungerer ud med... Men jeg tænker også, så hvis man gør det med sin smartphone, ikke? Så bliver det meget småt. Ja. Ikke? Altså, jeg mener... Ja, men altså, jeg har noget andet, du prøver. Kan du prøve den? Ja. Det med, jeg tænker, man kan sgu da bare... Altså, til jul er det da genialt. Nej! Du mange tænker. Så kan du sgu da lige... Har du prøvet at bruge den her? Nej! Du skal, lige... du skal bare være på fingeren, så bare være skær. Du skal da ikke lide dig. Så er det bare skær. Ja, det er herligt. Ja, ja, ja. Ja. Det er sgu da genialt. Et stykke med steg. Det er da mega genialt. Ja. Hvad fanden skal man da egentlig med et rigtigt skærebræt? Jeg synes, den der kan meget mere i forhold til det der med opvistelse. Ja, det, ja, den her. Ja, det er ikke engang løgn. Du er et sygt, du er et sygt menneske. Ja. Du er et sygt menneske. Jeg vil måske udskifte spidsen, men okay. Men ved du hvad? Det man så bare skal huske på, det er jo, fordi... Du kan putte den. Det viser sig jo, det er jo alt, man kan benytte til det her, og... Ej, og den er jo næsten ikke beskidt. Problemet er, at vi skal have snitsler i aften. Og ved du, hvad man gør med snitsler? Der skal man Nej, det gør du ikke! Vi kan lige se, om det virker. Skal vi se, her er det jo så, hvis man har downloadet appen, og skal have snitsler i aften, så skal man jo bruge et rigtigt spækbræt for at passe på det bord, man har nede under iPad'en. Så ved jeg, så kan man da lige... Nej! Den fungerer perfekt! Du kaster med kød, du svin! Du har kaster med kød på dig! Ja. Og prøv at se! Den er ikke engang gået, den er blevet lidt fedtet. Det synes jeg er nederen, fordi min, den er faktisk cracket af sådan en baglomme, jeg satte mig på hook. Mia, du får da bare den her. Jeg har cracked min telefon. Du får da den der en kop. Den kan klare det hele. Det var en app. Yeah. Ja, det var det så. Det er meget fedt, at vi havde forklæder, men jeg glemte at, at tage dem med. Det er jo din egen cardigan, fordi nu har jeg smurt dig ind i kødet, som man siger. Så det er måske... Undskyld, det er jeg ked af. Det var ikke meningen. Åh, kæft, hvor er det ulækkert egentlig. Ja, det er faktisk forholdsvis klam. Den er gratis, kan jeg sige. Ej, den gik lidt et stykke. Sådan skal en iPad ikke se ud, vel? Vi tørrer den lige af, og så ser vi, om der stadig er ridser. Den er stadig meget fint. Nej, den har det der. Rimelig død, den skærm der. Den fungerer bare rigtig godt, hvis man lige gør sådan der. Hvis man lige trykker, så heroppe, der er appstoren. Ved du hvad? Den skal vi nok gå ud fra og være færdig. Det bliver helt klart trukket i hyren. Ja, det tror jeg også.